Det første skridt, vi skal tage, er at søge. Og derefter søge. Lad os komme i gang og skrive det ned. Som I kan se, vises det allerede her på skærmen, og vi klikker på Installer. Nu, mens det downloader, er den første ting at downloade appen. Derefter vil det fortsætte med installationen. Installation tager som regel lidt tid. Mellem 10 og 15 sekunder. Og så vil det lade os åbne appen og fortsætte med hele processen. Under optagelsen af videoen, af sikkerhedsmæssige årsager, tillader det os ikke at optage delen med at gemme adgangskoder, sætninger og alt det der. Nå, som I kan se, skal vi klikke her på Start for at oprette den nye tegnebog. Her er 2 muligheder. Vi klikker på Opret ny tegnebog. Her får vi også 2 muligheder. Opret en hemmelig sætning. Eller vi vælger at lave en hemmelig sætning. Vi anbefaler altid at lave en manuel backup, som vil give dig en sætning, du skal skrive ned på et stykke papir. Som jeg sagde før, tillader Transval ikke at optage området med sætningen og alt det der, af sikkerhedsmæssige årsager. Men det er meget nemt. Det er bare at følge trinene. På den måde er det meget nemt at skrive sætningen ned. Derefter vil den bede dig om at bekræfte, om du har gemt den korrekt. Her skal du acceptere de 3 betingelser om, at Transval ikke gemmer nogen information. Når sætningen er oprettet og gemt, vil den lade dig bruge tegnebogen. I kan begynde. Som I kan se, vises der flere muligheder heroppe. Sende, modtage, sælge, historik og købe. Det første skridt er, at I skal købe for at kunne lave nogle transaktioner, hvilket er at købe BNB i bevægelse. Derfor skal vi klikke på køb. Det er nødvendigt for at få adgang til BNB-netværket. Som I kan se, her vil den bede om det beløb, I ønsker at købe, og de muligheder, I har. Lad os vælge at betale med kreditkort, og her vil nogle leverandører dukke op. Hver kan vælge den leverandør, der tilbyder den bedste kurs. Eller den, de foretrækker. Her angiver han, hvad hver leverandør vil give jer for at bruge deres platform. Ellers, der er også kreditkortdelen, hvor du har Google Pay og digital bankoverførsel. Så har du flere muligheder. Når du har købt, skal du tilbage og vende tilbage til startdelen. Det næste skridt er at tilføje Bitcoin-kontrakten med K. Først, for at kunne se det her, hvor du har alle kryptovalutaerne. Og for det andet, for at kunne gå til Punkward og indsætte Bitcoin-kontrakten. Det første skridt bliver at kopiere Bitcoin-kontrakten med K. Vi skal gå til den officielle hjemmeside. Altid sikre os, at adressen er. Kontrakten skal være på de officielle hjemmesider. I dette tilfælde vil vi få adgang til Bitcoin Finance, og vi vil se en knap, der siger BAN. Forklaret, hvor kontrakten vil dukke op. Nå, her er vi på Bitcoin Finance, og hvad vi skal gøre er at rulle lidt ned, og vi vil se, at der er en knap, der siger Bitcoin-kontrakt. Vi klikker her, og det vil føre os til CAN, hvor vi allerede kan se den officielle kontrakt. Det vi skal gøre er at rulle lidt ned. Så vil vi se her. Vi klikker på og kopierer adressen. Så går vi tilbage til walleten bagved. Det er fint. Og vi klikker på den øverste del af starten. Se knappen her. Vi klikker. I ser, at alt det her, der dukker op, er netværk. Det vil sige, vi skal klikke igen på dette ikon heroppe. Mange mennesker bliver forvirrede, men man skal klikke her på mig. Det næste skridt, at skifte netværket fra Ethereum til VNB, det er fint. Så ser I her knappen til at indsætte. Nu hvor vi har kopieret VNB-kontrakten. Som vi allerede har kopieret Bitcoin-kontrakten, indsætter vi den, og I vil se, at navn,
Symbol og decimaler udfyldes automatisk. Vi klikker på importer, og her har vi allerede Bitcoin-kontrakten med en saldo på 0. Vi går tilbage. Vi klikker 2 gange og vender tilbage til Josas hovedside. I kan se, at kontrakten allerede vises her. Næste skridt er at gå og købe på PancakeSwap. Ser I her, at der står opdag, og dette skridt er også meget vigtigt, fordi når vi klikker her for at søge på PancakeSwap, er det vigtigt, at vi skriver det fulde navn. Hvad betyder det her? Selv hvis Pantiva allerede vises, skal I skrive det fulde navn. Sikre jer, at adressen er korrekt. Det er PancakeSwap nu. I vil se det her. Hvis vi klikker her på Panquival, skal I sikre jer, at det står Panquival. Fuld stop, hvis I ser nogle bogstaver. Før Finance, der ikke er Panquivas, kan det være svindel. Ikke. Nå, som I kan se, er vi på Swaps hovedside, og det første vi skal gøre, det er at forbinde Sveitausen walleten. Vi klikker på forbind og vælger trans. Vi klikker på forbind, og I kan allerede se, at walleten vises heroppe, som om vi allerede havde muligheden for at forbinde. Betyder det, at vi allerede er forbundet. Her kan I se, at jeg har en lille saldo af BNB. Og det siger, at det andet par er, at det skal undgås. Så det skal gøre er. Lad os gå herind i Cake og indsætte Bitcoin-kontrakten igen, og I kan allerede se, at muligheden for at importere vises her. Vi klikker, og det vises allerede hernede. Næste skridt. Det er også vigtigt, at I ikke sætter det maksimale, I har, fordi I altid skal lade et minimum på $1 for at kunne betale for gassen. Ellers vil der opstå en fejl, og I vil ikke kunne købe af. I dette tilfælde vil jeg sætte 75%, og I kan se. Muligheden for at købe vises her, at jeg med de $5.64 kan købe 18 bitcoins. Ikke. Så her er vi det her. Og det næste skridt er meget vigtigt, for ellers vil der opstå en fejl. I skal gå til betalingsslippen, og her skal I sætte 5%. I ved allerede, at der er et gebyr. Og hvis I ikke sætter 5%, det vil ikke lade sig gøre. Ikke. Du klikker på byt. Og når I klikker på swap, vil den bede jer om at godkende transaktionen. Nogle gange kan det tage lidt tid. I klikker på godkend. Og nu skal vi se, om transaktionen bliver udført. Perfektionere.